Så længe Francine kan huske, er der nogen, der har råbt efter hende. Sådan er det, når man er den største af de mindste. Bedst, som man er i gang med et eller andet, skal man noget helt tredje. Og det haster, og det skal være nu, og med det samme. For det er vel ikke meningen, at hendes far skal vente på sin frokost oppe i bønnemarken. Og så er det den direkte vej derop. Og ikke noget med noget. Hvis ikke... Jo, det er Rocio og hendes mor. Så har de altså været i byen. Så har de altså købt en skoleuniform. Det er der alt sammen. Nederdel, sko, skjorte. Chiquillas. Hey, chiquillas. No, ahora no. En la casa. Men det skal ikke pakkes ud her, siger Rocios mor. Det skal gemmes, være pænt, til på mandag. Vamos, Rocio. En splinter ny skoleuniform med paraply. Bønnerne vokser godt nok, men det gør ukrudtet også. Bønner er dyre, hvis man skal købe dem. Og når nu man har en bønnemark, bare utroligt så hurtigt det ukrudt vokser. Og hvor bliver Francine af med den frokost? ¿Está listo ya? Ya casi, le estoy dando de comer al bebé. Pero a mí no me parece que lleve a Graving ahí tan pequeñito a la montaña. No, ¿cómo que no me parece? Con tanto peligro que hay. Ya él ahí. es un hombre, ya él está grande. Y hay que ir dándole la oportunidad de que se desenvuelva mejor, porque así como está, se van quedando y ahí entonces ¿qué? Graben er ikke særlig stor. Han er heller ikke særlig lille. Yo tenía 6 años, yo vendí 2 años con el sandía ahí en Cualquier. Problemet er, at Grabens far synes, han er større, end han er, og at Grabens mor synes, han er meget mindre. Derfor er Graben aldrig helt sikker på, hvor stor han er. I dag er han for eksempel stor nok til at komme med sin far på arbejde, synes hans far, og alt for lille, synes hans mor. Todos los animales que hay en el parque son inofensivos. ¿Dónde están las botas? Que no las veo. Pero entendeme, Rafa, ¿es la primera vez que él va a la montaña? Sí, es la primera vez. For det er et farligt arbejde, og han kan blive bidt af slanger eller fare vild. Han skal i hvert fald have tørt tøj med, og hvis hun skulle bestemme, så... Men det skal hun ikke. Det skal Grabens far. Og nu har han jo også fået uniformen. Når Grabens far skal på arbejde, må han enten gå i flere dage eller flyve. I dag flyver de. I dag skal Graben med for første gang.
Hvis man vil gå i skole i Costa Rica, så må man have en skoleuniform. Sådan er det. Nu har Rocio en. Og Maritza. Den skal sys lidt op, men hun har den. Francini har ikke nogen, og skolen begynder på mandag. Kan du se floden, siger Grabens far. Det er Rio Tigre. Graben kan ikke se floden, men han kan se en lille pige i blå kjole. Hun løber. Francini kan ikke se, hvem der sidder i maskinen. Hun kender dem heller ikke. Endnu. Hvis man vil tale med sin far om noget vigtigt, så skal man vente til han har spist, hvis man kan. Nu det der med skolen, siger Francini. Man skal jo have en skoleuniform. Skal, siger Francinis far. Det vigtigste er vel, at man lærer noget. La cosa más importante es que usted aprenda algo, seguramente. Alle de andre har en skoleuniform. Todo el mundo ya tiene su uniforme. ¿Todo el mundo? Sí, Marisa. Rocio har endda paraply til, hvis det regner. Ya se nos ocurrirá algo. Vi finder ud af det, siger Francinis far. ¿Cómo? Yo dije que ya se nos ocurrirá algo. Vi finder ud af det. En gang var næsten hele Costa Rica dækket af regnskov. Nu er der ikke så meget tilbage. Og hvis resten ikke skal forsvinde, må man passe på den. Hasta luego. Det er derfor, de er her. Es arañas. ¿Cómo se llama eso? Ese nombre es rana venenoso en español, pero el nombre científico es Dendrobates. Sí. Esta araña vive Den her frø, bosque húmedo. forklarer David. Den her frø lever kun i regnskoven. Hvis regnskoven forsvinder, forsvinder den her slags frø også. Tóxico. Y los serpentes no se comen. David er videnskabsmand og specielt interesseret i frøer. Los anis y insectos muy pequeños. Qué linda, ¿eh? Graben er ikke specielt interesseret i frøer, Sudamérica, los indianos de Choco se usan men han kan godt lide at høre David fortælle. para atrapar los animales para sus comidas. ¿Quiere le toca? ¿Qué? ¿No? Voy. Wow. Voy. Voy. Tiene miedo. Den er giftig, siger David. Man skal huske at vaske hænder, når man har rørt ved den. Graben skal nok huske det. Acuerda al salave su mano, ¿ok? Si perderemos el bosque muy húmedo,
Er du klar over, siger David, at halvdelen af alle dyr og halvdelen af alle planter her på jorden lever i regnskoven? Hvis tømmerhuggerne og jægerne og guldgraverne ødelægger regnskoven, så forsvinder halvdelen af alt liv på jorden. Sí. Sí. Mi papá cuida el bosque. Min far passer på skoven, siger greben. En el bosque hay jaguars, loras, Bananer, jaguarer, papegøjer, kakao, regnskov, alt sammen, siger David. todo es aquí. Sí, pero son venenosos. Sí, Men den der er pero giftig. ella tiene que vivir aquí. Og hvad så? Todos nosotros Vi skal være her alle sammen. aquí. Det er det, der er hele Esa ideen. es la idea. Vi skal være her alle sammen. Ikke? Okay. Bønnerne fra sidste år er spist for længst, og de nye er ikke færdige endnu. Men der er guld i floden. Og hvis man kan finde det, kan man købe hvad som helst. Mel, sukker, salt, honning, ris. Eller en skoleuniform. Guld er tungere end alt andet i floden, og hvis man forsigtigt vasker gruset og småstenene væk, finder man guldet i bunden af panden. Hvis der altså er noget. I gamle dage kunne man grave overalt, men efter at regnskoven blev lukket, er det forbudt at grave der. Og her udenfor er der ikke meget. Ikke i dag i hvert fald. Man skal arbejde hårdt for at finde guld. Og man skal være heldig. Ham her har været heldig. Meget. Men det er der ingen, der ved. Endnu. Og har man guld, kan man købe hvad som helst hos købmanden. Sådan en klump af mindst 3 skoleuniformer med paraply. Hvad skal han der med skoleuniform? Muchísimas gracias. Aquí está el vueltico. Ahorita Está bien. Ya me Muchas pagué las gracias. deudas. Espero en Dios que sigamos tratando. Entendido, gracias. Muchísimas gracias. Don Antonio, por favor, ¿me ayuda un poquito? Con mucho gusto, claro. Está bien. Hay que llevar todo esto. Todo esto. Tapa la cabeza. Yo le reempujo aquí. Y
lleva un poco largo o va cerca. ¿Cómo va? Muy largo. Har man hverken guld eller penge, kan man få lov til at skylde. ¿Qué desea? No, rejaón. Men ikke ret meget, og ikke ret længe. Trae dinero. Jeg får jo ikke varerne gratis. Dígame de su Købmanden. mamá que me haga el favor de venir a pagarme. Sig det til din mor. Ya no le puedo fiar más. Jo, Francini skal nok sige det. Igen. Puede ser tal vez por acá. Acortamos más camino, nos ganamos un tiempo. Podría ser quizá por acá. Sí, el problema es... Sirena. Radio. Aquí, Sirena. Un pajarito nos dijo que tenemos... Der er besked til stationen i regnskoven. Nogen har hørt en lille fugl synge om, at der er guldgravere i skoven. Oppe nordpå. Om de vil tage op og se efter, når det bliver lyst. Og hvis de har en lille fyr, der hedder Graben, så er der et kys til ham fra hans mor. Et radiokys. Para mí. ¿Cuál pajarito era ese? Es algo que la gente dice. ¿Por qué lo dicen así? Porque alguien Hvad er det for en ha lille estado fugl, der escarbando synger om guldgravere, arriba, spørger en el Graben. río. Y eso no se le Men está det er bare noget, man siger. Ya es hora de que te vayas para la cama. Vamos a dormir. Og nu er det sengetid. Buenas noches. Francini. Todos. Sí, todos. ¿Estás cansada? Sí. Yo también. Mucho trabajo. Er du klar over, hvad en skoleuniform koster, spørger Francinis far. ¿Y usted sabe lo que cuesta un uniforme para la escuela? Alle de andre har en, siger hendes mor. Todos los niños tienen Rocio og Maritza og... Francinis far ved det godt. Ya veremos. Man ved bare ikke, hvor han skal skaffe pengene fra.